Hvad laver du? Ikke noget. Nej, nej. Hvad laver du? Jamen... Sæt her længere. Det er da ganske afskyeligt, at I kommer og overfælder en helt uskyldig ældre dame. Jo, hvor taler vi dog højt? Jeg har ikke gjort noget. Nej, hot! Hvad har de så ikke gjort? Jeg sad og strikkede en time ude på en bæk. Selvfølgelig. Jeg er en ældre uskyldig dame. Åh, ja.
lidt at drikke. Jeg er lidt at drikke, kan jeg høre. Det er godt. Så er vi nok glad for, at jeg gør det. Og I tager helt bare. Åh, der er du fod. Hun har det ikke så godt. Hun har lidt mentalt udfordring. Vi kan også fod. Så er vi. Kom på over til os. I kender fod, ja. Ja, det er det. Ja, vel, ja. Jeg er helt uskyldig. Ja, kom. Jeg har ikke gjort noget. Tror folk, at jeg har gjort noget? Så. Det er jo ikke nogen, der tror. Så. Folk kender mig jo fra gadebilledet. Jeg har ikke gjort noget. Nej. Siger du, hun simpelthen, jeg tror, hun er et monster. Lukker hun sine cigaretter på torsoen af dem, de får, det gør hun. Herop. Fuck. Sagde hun det til dig? Det kan ikke byde. Jeg har da mødt nogen nede på bænken, der siger, at hun kusser sine cigaretter lige ned i kødet på folk. Og hun er fuldstændig iskold. Og hun vidste godt, at sådan nogen er, han hedder. Før december, ja, sidste år i 43, så da han blev taget, så troede de med at gøre frue noget. Og hvad han gjorde? Han overgav sig til dem. Han overgav sig, og ved du hvad? Han har travlt så mange op, at også her flest kan få Sydland. Føj, siger jeg bare. Han er jo også en satan. Ja, en snubben. Det kan jeg ikke altid. Nej, det er altid bare for, fordi han ikke ligesom at komme ordentligt til fadet. Og lige pludselig så er han her gulerod, ikke? Hvem er du? Hvem er du? Nu giver du den til mig! Det er snub! Snub! Du skider mig ikke. Ja! Så løb dog fra København. En pistol! Du er ikke blind, vel? Lad med at bruge hjernen næste gang. En god dag, frøken Jørgen. Eller bare det enke fru. Thank you.
Ses vi igen, Jenny? Ja, måske.